Så er det tirsdag kl. 1. Der er asfaltliga her på Tøjhushavens bane. Og det er jo en af SAMs aktiviteter her om tirsdagen kl. 1 i Tøjhushaven. Vi ser lige lidt rundt her på vores flotte bane her. Det er den eneste bane i Danmark, som har 22 gange 16 meter og er godkendt til at spille det, der hedder homeless soccer, eller også kaldet ombold. Og her er spillerne ved at gå klar. Der skal være i asfaltligaen i dag, der er så 3 hold, der stiller op. Her har vi asylcentret i de flotte hvide dragter. Og så har vi hjørnestenen i det røde, der står klar her. Og så har vi sammenholdet, der har sorte trøjer på i dag. Så ja, sådan det ser ud hernede. Og her har vi dagens dommer, Carsten. Han har lige været på dommerkurs i dag og starter op. Det er hans første kamp her. Så yes, det var bare det.